Dagens bibelord finder vi i Jakobs brev i det 5. kapitel. Det er et af de små breve i det nye testamente. I vers 13 siger Jakob følgende: Lider nogen blandt jer ondt, skal han bede. Er nogen glad, skal han synge lovsange. Dette lille vers skriver Jakob midt i en opfordring til at være tålmodig og være tålmodig under bøn i det fællesskab, som de kristne har. Han har talt om Jobs lidelser, og du husker måske beretningen om Job, som var udsat for ganske mange sygdomme, smerter, spot fra sine venner osv. Efter at have talt om Job, så kunne vi læse det sådan her: Lider nogen blandt jer ondt? Og her er der ikke nødvendigvis tale om sygdom først og fremmest, for det kommer lidt senere i Jakobs rådgivning. Der er tale om, måske når nogen gør mig noget ondt, så skal jeg bede. Og det indbefatter at bede for den anden person. Og så kommer det, som Jakob måske sætter endnu mere pris på: er nogen glad, skal han synge lovsange. Jeg ved ikke, hvordan du synger, hvordan din stemme er. Det kan godt være, at du ikke synes, du skal synge, så andre hører det, men du kan synge for dig selv. Sangen har en virkning. Sangen kan opløfte sindet. Gode sange kan opmuntre mig. Klagesangen kan udtrykke, hvad jeg føler. Og her har vi jo både klage og lovsang i teksten, selvom når vi lider ondt, siger Jakob ikke nødvendigvis, at vi skal synge. Men det kunne vi jo godt gøre alligevel. At give udtryk for, hvad vi føler af glæde, er også godt. Sommetider henviger vi os kun til Gud, når det går dårligt. Men lovsangen er jo også en henvendelse til Gud, og lad os huske at gøre det, når det går godt. Sådan at mit liv kan blive en lovsang, og når jeg er langt nede, når det går mig dårligt, kan bønnen måske være klage, det kan være forbøn for andre, det kan vende min tanke væk fra mig selv, så det ikke er mig selv, men fællesskabet, de andre, som kommer i fokus, og som vinder ved den glæde, som stråler ud af den, der kan synge lovsang. Lad os bede. Far i himlen, hjælp os til i dag at bede for andre, hvis de gør mig ondt, for fællesskabet med andre troende. Lad mig til i min bøn også at vende mig til dig med lovsang og sige tak for alt det, som vi har, og lad sangen løfte mit sind og gøre mig glad og give mig en glæde, som kan drage andre med sig. Tak, fordi vi kan prise dig i Jesu navn.